Velkommen til denne undervisningsvideo, hvor jeg vil gennemgå, hvordan vi kan kompensere for manglende tykkelser i mikrojet. Det er jo sådan, at vores zoner egentlig bare er flade, og det er også det, der gør det intuitivt at arbejde med bygningen. Men jeg vil egentlig lige hurtigt tegne en zone op her. Sådan der. Måske. Nu kalder vi bare den zone 1. Det kan vi se fint nok. Lad os sætte nogle vinduer ind, insert, og så siger jeg create from interactive line from a plane, og jeg går lige op og står min snap til the lines, sådan der, og jeg laver vinduer på de to, og jeg skifter lige til editor, eller til visualize, for at se om det ser rigtig ud. Så det jeg gerne vil nu, det er klart, når jeg sætter nogle bygger på og begynder at kigge ned i, hvad der foregår her, jamen, så har det betydning, at der ikke er nogen karme her. Og med den vægdybelse, vi har på mange af de byggerier, vi arbejder med i dag, hvor vi er oppe på 400-500-600 mm, jamen, så har det altså betydning, hvor tyk karmen er. Det kan også være, at man arbejder med at afprøve, hvor dybt vinduerne skal sidde i bygget. Så en af de måder, man kan gøre det på, det er sådan set ganske simpelt, da vi stadigvæk har selected vores vinduer. Så går jeg ned i den her Object Transformation, og så siger jeg egentlig bare Extrude normal, og så siger jeg, at jeg vil gerne lave et eksempel på, at de her, de er sidder 400 inde. Jeg siger Apply Transformation, og nu har jeg lavet i karen på mit vindue og kan se effekten af det. Så nu jeg vil ind og se, hvad effekten egentlig bliver, så kan jeg jo gå ind og bruge den her sektion. Så jeg vil gerne til den aktie. Og jeg går tilbage i 3D-editoren. Jeg kan se, at jeg har stadigvæk markeret de her. Så jeg laver lige en ny zone, og jeg kalder den her for karmtykkelse. Sådan der. Og så siger jeg Move Object to. Sådan der. Nu vil jeg se, at når jeg går herover, så har jeg simpelthen mulighed for at tænde og slukke de her karme og se, hvad det betyder. Det kan både have en positiv og en negativ effekt, men det er sådan en måde at gøre det på. Og så kunne jeg jo lave fire forskellige, som jeg så lagde i fire forskellige lag, lad os sige 400 og 600 hernede. Så det er en måde, man kan bruge Object Transformation på. Tak for denne gang.